Hvad så? Velkommen til 8. december. Vi skal vi skal åbne pakker, eller en pakke. Det er sådan en bitte fætter her. Skal vi lige skal vide, hvad det er. Åh, Snickers. Kæft, så godt. Du er ligesom godt som Milky Way'sene. Tusind tak for det. Nu kan vi har sgu så god tid, at vi lige skal kan tage den her Frederiks Amazing Tiny Skills igen. En fucking pak. Tusind tak, for at I ser med i den her lille korte video. Men fortsæt god december. Vi ses.